I skal hjælpe mig. Vi skal lige have navn og personnummer på den til skadekommende. Navn på patient. Carlo Nielsen. Grund af ulykke. Op til flere stik i siden og syre i øjnene. Lidt for øjnene. Patienten har mistet synet, og han skal op til ugentlige tjek. Okay. Kan du se dig? Lige måde. Hvad skal du til plads? Tak. Jeg sender dig hjem med en blindestok, og så ses vi igen næste uge. Okay, mange tak. Death Note, udslutning i karantæneren. Navn, Emma Nielsen. Slip mig! Nu skal jeg give dig ud i tjek, skal jeg.